Hej. I denne video vil jeg fortælle, hvordan man løser Wilsons formel på en forholdsvis simpel måde. Det vigtigste i at løse Wilsons formel, det er at forstå, hvad er det egentlig, vi er i gang med. Kigger vi lidt på Wilsons formel, som jeg har lagt op her, så lyder den således, at man skal tage kvadratroden af en ligning, som hedder 2 gange forbrug gange omkostninger i tælleren, og i nævneren, der hedder den pris gange rente. Hvis vi nu skal løse den her, som den ligger her, så tænker jeg, at vi starter med at tage den her kvadratrod. Og så siger vi, den gider vi ikke bruge nu, den venter vi med til senere. Nu har vi en ligning stående her, der hedder 2 gange forbrug gange omkostninger og pris gange rente. Lad os nu antage, at forbruget er ca. 1000. Omkostningerne er, lad os sige 10. Prisen er også en 10'er. Og renten er 10%. Jeg ved godt, det er lidt fiktivt tal, men det gør det lidt nemmere. Se, det første vi skal gøre, det er jo at sige, okay, når vi kigger på det her, så lad os regne tælleren ud. Tælleren, jamen, den hedder jo 2 gange 1000 gange 10. Taster man det ind på sin regnemaskine, så vil man få en tæller til at være 20.000. Så har vi en nævner tilbage. Nævneren, den hedder også 10 og 10. Og hvis vi kigger lidt på den, så er det således, at vores tæller hedder 20.000. Vores nævner, den hedder 10 gange 10%. De 10% kan man faktisk skrive om til 0,10. Så er det lidt nemmere at regne med på en lommeregner. Gør man det, så finder man ud af, at nævneren er lig med 1. Nu har vi altså en ligning, som vi kan tage og kigge lidt på. Hvis jeg lige slider lidt ned her, så fortæller jeg lidt her omkring, at tælleren, det er det øverste over ækvator, og nævneren er det nede under ækvator. For at regne en ligning ud, så siger man, tælleren divideret med nævneren er lige med summen. I det her tilfælde, 20 divideret med 1 er lige med. Ja, tager man 20 og dividerer med 1, så tænker jeg, at man får, eller 20.000, så tænker jeg, at man får det 20.000, fordi hvis man dividerer 20.000 med 1, det giver 20.000. Altså kan man sige, at i det her tilfælde, når vi arbejder med Wilsons formel, så er summen af ligningen 20.000. Så tog vi den der i starten, den lægger vi lige tilbage. Det fortæller os nu, at vi skal finde kvadratroden af de 20.000. Kvadratroden betyder jo, at man skal finde det tal, der skal ganges med sig selv, for at give 20.000. Taster man det ind på sin lommeregner, så får man 141,42. Det vil sige, at Wilsons formel, som bruges til at beregne den optimale indkøbsmængde, den fortæller os med de tal, som vi har tastet ind, at vi skal købe 141,42 varer ad gangen. Det kan godt være ret svært at købe 0,42 varer. Derfor, så når vi arbejder med Wilsons formel, så runder vi altid op, når vi har fundet den optimale indkøbsmængde. Altså vil facit blive i det her tilfælde, at vi skal købe 142 styks ad gangen. Jeg håber, at denne video den kan hjælpe dig lidt. Ellers så må vi se, om vi ikke kan gøre det i undervisningen.